Er vi klar? Ja! Hvad skal jeg sige? Velkommen til room tour. Ja. Til højre fra gangen har vi et toilet. Har vi et bad? Det er simpelthen bare pænt. Det er det. Det er bare pænt. En gang med en køleskab, hvor vi har tøj. Jepsen. Garderobe. Så kommer vi ind her. I en dobbeltværelse. Ja, hvor mor har fået sengen. Her. Fuck, den er skæv. Man kan se det røve tydeligt. Kan man? Ja, det er helt vildt. Hvor er vi egentlig taget hen? We Portugal. Yep. Hvis du kigger på deroppe, og så er det den der, og så er det etagen nedenunder, vi tror. Vi ligger uden for siestområdet her. Og så i. Du skal ikke skubbe eller Jeg skubber ikke nu. Jeg kommer ikke ind. Ja, det er så gang i. Du har læst. Du har solbriller i panden. Solbriller, læsbriller, det kan noget. Ja. Så er vi bare sætte klar. Det kan det. Jeg er lige på den der på. Kom nu i. Læg holdning. Nu flyver Frederik. Hvad? Nu flyver Frederik. 3 hoved. Hvordan gør du det? Gjorde jeg det, eller hvad gjorde jeg? Nej, jeg gjorde det ikke. Jeg ved ikke, jeg kom op. Gjorde jeg det? Gjorde jeg? Så. Det går bare ikke i langsomt. Første gang på Uber. Så vi skulle ud og købe.
hvad, mor? Pakkeæg. Altid. Jeg er skraldespandsmor og pakkeæg. Ikke gør det. Det er koldt. Jeg glæder mig til, at du skal mærke det. Sidste dag. Nu skal vi fandme stege